Øjksene. Og goddag og velkommen. Velkommen til Mokko TV. God onsdag den 30. september. Og klokken er lige et par minutter i 8. Den er 1 eller 2 minutter i 8. Men min førtidspension er kommet fra oktober. Og der er selvfølgelig ikke kommet de der 1000 kroner fra regeringen. Det er heller ikke noget, jeg går sådan og regner med. Man skal ikke gå og regne med, og der lige kommer en masse ekstra penge, som lige redder en. Man skal nok hele tiden altid lige forsøge at bare klare sig med det, man ved, man har. Så jeg havde sådan set heller ikke regnet med, sådan, det kom, det kunne føle rigtig rart, der kom til 1000 ekstra. Men vores regering har åbenbart, de har ikke travlt med at udbetale de der 1000 kroner. Der skulle komme 1000 kroner af det der coronahjælp til alle på overførselsindkomster i Danmark, alle på kontanthjælp, folkepension, SU og alt muligt. De penge er så vidt, jeg ved ikke, udbetalt, ellers er de blevet udbetalt, ellers har jeg ikke lagt mærke til det. Jeg tror ikke, at de er kommet, for jeg synes ikke, jeg har lagt mærke til det. Jeg har ikke fået mere udbetalt, end jeg plejer. Men jeg har fået det udbetalt, jeg skal have, og i morgen torsdag, den 1. oktober, bliver min husleje og alle de der ting, jeg skal betale trukket, bliver min næsten 7.000 kroner bliver trukket. Jeg havde så kun 1.000 kroner tilbage den her måned her, men det var så før jeg indgik de der. Jeg gik ud frivilligt for lige i går, fordi jeg blev indkaldt til fogedretten i en gammel, meget gammel, 20 år gammel boligsag for en lejlighed, jeg havde over 20, da jeg var 30 år gammel. Så det er, ja, det er små 25 år siden. Så det er ved at være små lidt under 25 år siden. Der flyttede jeg bare for en lejlighed uden at betale den sidste husleje og gøre rent og i stand sættelse, maling og sådan ting. Det kan godt være, at det har kun været 7-8-9.000, jeg skyldte dengang. Den sag havde været i fodretten lidt over 11.000 kroner var det så dengang. Det så voksede, det krav, de sendte ud, var lidt over 16, og da jeg skrev frivilligt for lige her, så var det lidt under 20. Så det kommer hele tiden noget på, de sørger for hele tiden, der kommer nogle par ekstra 1000 kroner på. Så nu har jeg skrevet det, jeg vil godt skrive det frivilligt for lige, jamen så skrev de lige på ekstra 1000 kroner på. Så det er fint nok. Og lad os bare få betalt det også. Så passer mig bare super dårligt nu, men sådan er det nok altid, når man har en lav indkomst. Så vil det nok altid passe en super dårligt at betale noget gammelt gæld. Så. Men jeg skal jo lige huske, at jeg havde haft glæde for de penge. Jeg havde jo en bolig dengang. Jeg fik en bolig mange år, og det er bare rimeligt nok selvfølgelig, at man betaler det, man skal. For eksempel når jeg flytter fra den her lejlighed, så skal jeg selvfølgelig også betale den regning, jeg får. Når i tilstandsættelse af maling og sådan ting, det kan jo være stort, det kan være mellem 10.000 og 20.000 kroner, det kan være mange penge. Yes. Men jeg tænkte på, nu klokken 8, så jeg har altså 6, reelt har jeg 600 kroner så. Fordi de, nej, det har jeg ikke. Reelt har jeg så 500 kroner tilbage til mad og sådan nogle ting. Så jeg har overført 400 kroner her overført til min husholdningskonto nu, og der kom der 300 kroner uventet i går fra mit forsikringsselskab. Der brugte jeg ikke alle sammen, der brugte jeg 235, så der er et par 60 kroner der. Plus 400 kroner, som jeg har overført, nu har været på min netbank. Så jeg tænkte på simpelthen at cykle afsted nu. Og så man kom i Lidl, købe en, der Lidl har de der fødselsdagstilbud. Men det der, jeg skal ikke have så meget, fordi jeg tænkte bare lige købe en ekstra pakke kød. De har ost der til 10 kroner, en pakke kød, to ost, to kakao, to tre kakaomælk. Jeg kan finde en ost, ikke så meget cola, det er mega tungt, det der cola der. Det koster 8 kroner normalt eller sådan noget, det er kun 2-3 kroner, man sparer. Men lad os købe noget, jeg skal bruge. Kunne købe en mere. Sådan en kylling bacon der. Den smagte fint nok, den har jeg åbnet i går. Det er gråstens. Det er ikke nogen, jeg kører normalt. De koster jo nok sikkert normalt over 20 kroner. Det er sådan gråstens.
Der er en hønseslag her, kylling, bacon. Lad os bare købe en mere, uåben. Så kunne jeg købe 2 pakker smør til fryseren. Så har jeg i hvert fald, jeg har 3 pakker nu. Jeg har 3 store pakker smør. Men det er så længe jeg har brød og smør. Jeg kan også bare købe 1 pakke smør. Jeg kan bare købe 1 stor pakke, for det er jo kun 15 kroner, men så kan jeg jo købe noget andet noget. Så er der det der brun sovs og sådan ting. Men ved du hvad, jeg er sådan lige vågen. Og ved du hvad, jeg tror simpelthen bare, at jeg cykler afsted nu. Klokken er 8 nu. Og jeg tror, at Lidl er 8. Jeg ved ikke, om de åbner sig klokken 7, eller hvad det gør. Jeg tror bare, jeg triller ned nu for lige købt det der. Fordi så der var den der præsidentdebat i nat mellem Donald Trump og Joe Biden. Den var en time og 40 minutter. Så kunne jeg se det. Yes, jeg tror bare, jeg venter med at uploade det her til at komme hjem, og så laver jeg en lille haul. Men jeg skal ikke købe for meget. Som sagt, det vigtigste er, at jeg bare skal have brød og pålæg og kød. Og så mangler jeg at betale 1000 kroner til min sejlklub. Det bliver jeg nødt til at gøre. For eksempel den her måned her, der havde jeg 2000 til rådighed på min kassekredit, men jeg har kun brugt 1000. Det vil sige, at jeg har 1000 med inde i det her måned her. Og i morgen betaler jeg 2700 til min kassekredit. Så får der måske cirka 2100. Jeg regner bare med 2000. Der er nok 2100, men jeg regner bare med 2000 oven i mit hoved. For så koster det altså også et gebyr. Når man overfører 1000 kroner til mit bankkonto, så koster det altså et gebyr på 100 kroner. Det er dyrt at overføre penge. Det koster også 60 kroner at hæve kontanter på mit Mastercard. Hvis jeg hæver 500 kroner eller 400 kroner i en pengeautomat, jamen så koster det 60 kroner gebyr. Så man skal altså ikke hæve sådan nogle små beløb på sådan en Mastercard. Så skal man hæve 1000 kroner gang og sådan noget. Det kan man selvfølgelig ikke. Hvis man lige har 600 kroner på sin konto, jamen så kan man kun hæve 500. Men jeg skal bare bruge 1000 kroner til min sejlklub, så kunne jeg jo... Ja, så kunne jeg overføre 1500 kroner, så har jeg ikke taget det hele, jamen så vil der være 500 kroner mere, og så vil der være 500 kroner tilbage måske af de penge, jeg har indbetalt, så har jeg fået lidt, så der plus 1000 kroner den måde, jamen så har jeg så 1500 kroner til november, har jeg 1500 med ind i november, det er sådan jeg bliver nødt til at tænke på nu, og det er det, vi gør. Jeg har stort set mad nu, og mon ikke, der kommer nogle YouTube-penge igen her den 25. oktober. Min YouTube-penge regner jeg jo ikke med mit budget på nogen som helst måde. Og det er også kun lidt over 1000 kroner, så... Og jeg kommer aldrig nogensinde til at indregne mit YouTube-penge med i mit budget. Også selvom jeg får 2.000 eller 3.000 eller 4.000. Jeg må ikke sætte min økonomi på den måde, at jeg har så mange udgifter, jeg er afhængig af, at jeg skal have... De der YouTube-penge, det må bare være sådan nogle lidt ekstra penge, som jeg har. Jeg skal selvfølgelig betale skat af dem, men det må være sådan nogle ekstra penge, jeg har til mit YouTube, til at gå og hygge mig. Og købe lidt ekstra ting. Men hvad, nu tror jeg, jeg vil cykle. Jeg vil cykle afsted ned til Lidl. For handen, så vil jeg vente med, og jeg bare cykler og gør nu. Så er der nok ikke så mange ude af mennesker. Der er ikke så mange mennesker ude at handle lige nu her. Kvart over 8. Og der er heller ikke varmt derude nu stadigvæk. Men i min lejlighed er der varmt og får mig fugtigt her. Det vil nok bare stige i løbet af dagen. Der er 23 grader nu allerede. Men udefor er der nok under 15. Men lad os bare tage shorts på. Lad os bare beholde shorts og t-shirt her. Nej, jeg har 12 pakker rugbrød, så... Men det er det, jeg køber det der franskbrød. Skal jeg ikke bare købe 2 pakker smør? Så har jeg i hvert fald franskbrød og smør. Men ved du hvad, lad os bare købe en pakke, fordi jeg overfører alligevel nogle penge.
på min kassekredit om torsdag, fredag, lørdag. Der skal overføre nogle penge til kassekredit, der kommer starten næste uge. Yes. Men det er heller ikke sikkert, at de penge på min kassekredit kommer. Altså som sagt, min kassekredit kan jo også blive lukket til enhver tid. Det kunne være lige pludselig, jeg ryger RKI eller et eller andet. Det kan jo ske, at jeg bliver indkaldt til fogedretten i en kæmpe gammel sag på 60-80.000, som jeg ikke kan betale. Og så kan det være, at de melder mig til fogedretten. Det kan jeg så også sige. Nej, melder mig til RKI. Altså hvis jeg står i RKI eller Ribers, som nu det hedder i dag, så bliver ens kreditkort nok lukket, som kaster det på sådan en ting. Hvad er klokken? 10:08. Jeg rejser til Lidl nu. Kort.